Jamen, goddag alle sammen, og velkommen til en ny episode af vores Road til første division. Det er ikke gået så godt her for tiden, så vi har altså kun en chance til at komme op i kvalifikationsspillet igen. Ja, vi har spillet lidt off-cam, og det gik ikke så godt. Nej. Men Så kan Division 20 komme tilbage? selvfølgelig kan det ikke. Altid. Altid. Lad kampen begynde. Mine damer og herrer. Nu starter kampen altså. Øj, det er sgu da kæft, mand, Mækker. det er lyst. Er det Mækker? Mækker, det var en tidligere spiller, som vi ikke har haft i truppen i et stykke tid, men han er nu tilbage. Det er det sgu da også. Det er en ny formation, vi spiller med, mine damer og herrer. En 4-3-3. Øj, vi har den. Hvem er det? Det var meget nye spillere lige nu. Mækker kan vi godt huske. Ja. Så. Nej! Det var en der. Helvede. Hey. Godt. Godt arbejde. Det skulle da ikke... Altså, hvad fanden sker der? Vi skal altså lige have fundet den gamle trup på et tidspunkt. Fordi den eneste, der er med, som jeg lige kender, det er Kjelling og Farser. Og Linnet, selvfølgelig. Og Brian. Det var godt taget. Jeg ved ikke lige, hvordan starten er. Ja. Der er noget Jeg sådan ved lidt ikke lige ham blandet. her. Andre. Den havde jeg sgu set mørker. Kjelling! Det er Pedersen. Andre. Det kan vi lige se. Hvad så? Passer. Så. Skal vi have målet nu? Den har jeg ikke set. Så, nu er den der fandme. Øj! Det er en chance, det er fint. Det er en chance. Det er bedre end ingen chance. Lidt Fandme i år. Der er ikke mange, der kan lave det. Også godt spillet fra sig. Nej, jeg mistede den nemlig. Okay, det er godt galt. Øj. Det er de hætter, det er ikke så god tid. Nej. Og der er også godt lavet Brian. Det var Brian, der lavede den der. Så, indover. Så! Ja! Satan, det gjorde det. Ej, Spil Mækker for helvede, i stedet for det lort der. Offside. Offside? Jamen, hallo? Nej, der er sgu ikke offside der. Okay. Kui. Kjelling. Hvad fanden? Tina 20 kommer altid tilbage. Og det gør de bare. Nej. Anden halvleg. Begynder. Skal vi lige vinde det lort her, eller hvad? For helvede. Så rykker vi sgu ned i 3. division. Jeg magter ikke 3. division. Så skal det hedde, kan vi komme op i 2. division igen. Oj, det er også godt taget. Der må nej. Skal du med? Hvad er det her for no? For helvede. Altså, det... Nej, hvor er det ringe. Okay, det er godt taget. Det er kraften godt taget. Men hvad fanden laver hun? Hvad fanden? Vi spiller os meget okay, men det er ikke lige... Det var fandme et heldigt mål, det der. Ej, stop. Umuligt. Hold kæft, hvor er du dårlig for sig. Det er helt sindssygt. Nej. Jo, det er bare svin nok. Hvad så, Mækker? Skide godt. Lindet. Okay. Kom, send nu for helvede. Kom nu. Ja! Yes! Kom nu lidt, mand. Hvor er det godt spillet. Så er det mål. Til 29. Godt spillet. Skyd! Fuck, den har set ind, mand. Så her. Ja, tak. Ja, det er
Godt nok godt spillet. Ui. Gå væk, Maker. Hvad fanden skete det der? Hvad fanden? Noget af det... Den rykkede af sig selv. Nå, den bruger presser. Ja, Ui, tak, det er satan ikke i orden. Tæt på. Tæt på. Godt være, at vi lige skal finde ud af, hvad den gamle formation var. Ja. Ej, Kælling. Hvor de skød. Heldigvis det. Sådan. Vækker. Den har jeg. Jeg ved ikke lige, hvad jeg lavede der. Bip. Ah. Ja. Hvad laver den? Jeg ved ikke. Hvad Laver fanden den? sker? Nej. Det ved jeg ikke. Den spiller sig selv lige nu. Den er lige lidt lille. Nå. Jeg skal lige kigge på, når jeg... Jeg har den. Vi har Men... Hvad fanden hedder det? Ej, kom nu. YouTube lige om det. Øj, shit. Nå. Det var det så ikke. Hvad fanden det Hvad var aflevering? fanden var det? Ej, nej. Okay, det er fint. Bare op. For helvede. Vi har en chance mere. Ja. Nu skal jeg bare lige se vores gamle formation. Vores gamle formation var... var vores gamle. Så er det, som vi kender den. Nu er den gamle opstilling tilbage. Mine damer og herrer, Nu er det tid. lad os rykke op i første division. Ja, for helvede. Hvorfor jeg ikke angriber? Er det tid? Ben er ikke med, fordi jeg kom til at vælge... Skyd der for helvede! Ej. Skyd! Så! Øj, svin, mand. Ja. Skyd! Så! Ej. Og fint nok. Giver et hjørne. Den giver et hjørne. Nu er Kælling. Den har jeg. Skyder. Herude side. Ej! Okay, det var fint. Det kunne jeg ikke holde til. Så, presse. Men, Kom nu. Nej. Ej, det er alt for nemt, mand. ja. Det kommer igen. Ja, 20 kommer altid igen. Ja. Spil. Ja, tak. Øj, det er godt spillet. Ej! Nå. Ej, hvor er det heldigt. Det er skide. Øj. Brian. Nå, det skulle skub. Kom nu, gå nu op. Hvad laver du, Fasser? Jeg kan ikke gøre noget. Ja, det kunne jeg faktisk godt. Fasser. Ja, flot. Ej! Ja, godt. Det er det dårligste hold i verden, det her. Godt spillet. Skyd, please. Ja, tak. Yes! Stærkt. Ej, spil nu for helvede. Fasser, han er skadet. Hvad? Ja. Den ligger. Ej. Skyd. Ui. Kom her. Det gjorde den så ikke. Meant to be. No. Løb. Altså. Der findes ikke et dårligt forsvar. Antine Hughes. Nej. Hold kæft, det er et lortet forsvar. Ja. Ui, det er frækt. Bare sådan, lige brug for at skyde første gang der. Så bare op med den, Kælling. Kælling, det gør du simpelthen ikke.
David. Oh, He's enjoying space. Looking for someone to play. ej, kom nu. Ej, hvor er det ringe. Hvad laver forsvaret? Helt ærligt, de dækker slet ikke op. Så. Ja. Thomas. Men der står 2-1. Nå ja. Leonard. Habib. Ah, den var And the ellers. pass. And space for them here on the flank. What a vital intervention. Sådan der. Farfan. Good weight on that pass. Hey, hvad? Han blev sgu da smadret, ham der, nummer 15 der. To attack here. Altså, Didn't go to plan in the end. And that Men nu- was going to be Hva? a free kick. Okay, jeg troede det var de andre. har man en rødkort? Ja, han skal ud. Nå, det var. Var der rødt kort? Nu bliver vi nødt til at vinde din mand i undertal. Ruled offside Eller uafgjort. Ja, eller uafgjort. with the pass. It might Så. be on for them. Shit. Nu kom det igen. Nej, det gør det ikke. Real chance. Godt så. Denied by the Ej, keeper. tag Gå nu gå ind! ud til den. For I står fuldstændig stille. Nå, men vi ses i 3. division. Karsemaskas. It looks promising. Hvem det ved? Det er faktisk lidt irriterende. Well, he's- så. Ja. Den er fandme. Nej. Hold. Det er mand. 10-20 det her. Brazil Især det take også. a chance. Ja. Så. Jamen, den laver trækkene selv. Now maybe room Se. here for. Could reduce the deficit. Så. Må vi få den nu? Nej. Ej. Men særlig Det kan man god sgu da idé. godt. Possibilities inside Oh. the decision. Så laver flere. And so the referee blows for full time, and it 3. division, mine damer og herrer. 3. division. Eller hvad? Er det helt nu? Ja. Nenne, vi har en chance mere. Nå, mine damer og herrer. Vi har en chance tilbage. Og der skal vi vinde. Det var gjort, jeg ved det ikke helt. Men den bliver vi nødt til at tage sammen på. Men I må følge med, hvornår der kommer en ny video op. Farvel. Skide godt. Ja, det er fandme heller ikke med.